Dækningen af de første par kampe fungerer ikke. Indholdet tilbyder ikke noget nyt. Hvad filen er indholdet så i den, hvis ikke det bare er en minut for minut liveblog fuldstændig med incident, der er på Ekstrabladet? Vores styrke er, at vi er ekstremt mobile, ekstremt agile, og at vi er mange til stede. Det giver os mulighed for at stille skarp på noget, som de traditionelle medier ikke har mulighed for at stille skarp på. Det er vores potentiale. Og kan vi ikke det, så udnytter vi ikke vores potentiale. Kampreportage holder vi på mål, røde kort og straffespark. Og så er vi fokus på, hvordan folk reagerer på det. Ja, lige præcis. Vi har diskuteret vores Storyfy fra i går, som har været meget rodet. Der har været mange vinkler i hver sin Storyfy, og der har ikke været den mere værdi, som vi gerne vil have fra stadions. Altså det, der sker på tribunerne. Det vil vi gerne lave om på i dag. Der vil vi gerne have mere af det, der sker på tribunerne, som man ikke kan se i fjernsynet. Og så dem, der sidder tilbage på redaktionen, de kan lave Storyfys om alt det, der sker på banen. Altså det er et voksende fænomen, det ved man, at folk, der sådan forbruger underholdning og begivenheder på tv, og sådan set også som tilskuer til begivenheder i virkeligheden, mere og mere bruger det, man kalder second screen-oplevelsen, som sådan en slags ekstra lag på oplevelsen. Det vil sige, hvis du sidder og ser en fodboldkamp derhjemme i stuen eller på stadion, så følger du med også på Facebook eller Twitter. Samme aften skal den nye aftale prøves af. Danmarks nationalhymne for fulde drøn, hurra for U21 Aarhus, men det kunne ikke stå der. Det blev for langt åbenbart af en eller anden grund. Så nu bliver det bare Danmarks nationalhymne, hurra for U21 Aarhus. Under kampen er der straffespark til Danmark, men Kasper Brøndgaard vender kameraet væk fra bolden og hen på tilskuerne. Jeg skal have nogle folk her, når der er straffe. Kæft, hvor er det ringe sparket, mand. Kasper trimmer filmen til og uploader den til YouTube på stedet. Få minutter efter er videoen offentliggjort. På pressepladserne sidder Martin Dons og har overblikket. Det jeg sidder derovre, det er jo, at jeg samler de tweets fra stringers rundt omkring på stadion og samler det ind i Storyfy, så det egentlig giver en historie. Martin finder Kaspers video med tilskuernes reaktion på straffesparket. Han skriver et kort oplæg og sætter Kaspers indhold ind i sin historie. Det jeg mener, at vi tager videre fra den her proces, det er jo nogle meget konkrete erfaringer med, hvad det vil sige at organisere sådan et setup her. Også omkring det at dække en kamp. Og så det netop at have blik for noget, som man normalt ikke har blik for, når man dækker en fodboldkamp. Altså simpelthen dybest set stille skarp på noget andet, og af den vej se andre nye, sjove, skæve historier, som jo i sidste instans måske repræsenterer et helt nyt, skævt, sjovt forretningspotentiale.